Mathilde, kan du vende hende om, så hun kører hen til trappen igen? Det kan jeg godt. Rolig. Men Mathilde, det var lidt vildt det der, ikke? Det var lidt for vildt. Det synes jeg godt nok, det var. Jeg har lige støvsuget, hvor det ligger. Har du det? Ja. Der er noget, der står og sasker, som jeg ikke kan få af.